Nu vil jeg lave opgave 11. Opgave 11 går ud på, at man skal tegne en cirkel med en diameter på 8 cm og finde cirklens areal. Jeg starter med, at min diameter er 8 cm, og det vil så sige, at min radius skal være 4 cm, fordi diameteren er det halve, og det dobbelte af radiusen. Så jeg går herop og vælger cirkel ud fra centrum og radius, så trykker jeg på punkt, og skriver, at min radius skal være 4. Der. Så går jeg så herop i flyt, og så trykker jeg højre, og fjerner navnet, og det samme gør jeg på centrum. Så vil jeg så lige lave en linje gennem her, og det gør jeg ved, at jeg går herop og vælger linjestykke, og så trykker jeg på et hvilket som helst sted, og trykker ud, når den er i midten, sådan der. Så fjerner jeg så lige mit objekt derinde. Samme gør jeg herude, fjerner objekt, og der fjerner jeg bare navnet. Og så har jeg så en cirkel, med jeg faktisk gerne have min punkt der. Så går jeg så herop og vælger areal, og så trykker jeg på cirkel, og så får jeg så mit areal. Og så kan jeg lige skrive hernede, så skriver jeg så min diameter 8 cm. Og det var sådan, man lavede opgave 11.